naturen er stille og rolig. Der er ikke noget, hvad skal man sige, stress og jag. Når jeg løber en tur i skoven, så tænker jeg på absolut ingenting. Oplever naturen og presser mig selv lidt på en anden måde, end jeg ville gøre på studiet. Matematik har altid tiltalt mig. Først så troede jeg, skulle være et eller andet med økonomi. Men så fandt jeg ud af, at ingeniører de, havde en masse matematik og fysik. Og så lavede de store fede bygninger, broer, store fede konstruktioner. Bygninger er spændende, fordi det er en del af vores allesammens hverdag. Jeg synes specielt, at det er spændende, når man kan få lov at pille ved noget, der ikke nødvendigvis skal være rektangulært eller kvadratisk. Alt, hvad vi ligesom omgiver os med, bygninger og de brugsgenstande, vi har, maskiner, har i langt de fleste tilfælde været en ingeniør indover og været med til at tænke tankerne og regne på det og fået det til at ske. De er med til at skabe det hele. Og det synes jeg er fascinerende, at en enkelt titel er så bredfavnende. Jeg hedder Jonas, og jeg læser til bygningsingeniør på Aarhus Universitet.